solen er så rød, mor. Skoven bliver så sort. Nu er solen død, mor. Og dagen gået bort. Hvad der sker? Der er blevet iværksat en beredskabsplan, da en ukendt sygdom, sandsynligvis en virus. Lige nu findes der ikke nogen specifik behandling. Hallo? De er gået. Vi skal væk herfra.